Ja. Du blev stunget. Det var okay. Ja, jeg er jo landet. Oh shit, der var jeg ved at falde. Jeg var så stor på skøjt. Oh shit, Nikolaj. Hvad er det, du er? Det ser godt ud.
Ja. Vi er på en rød igen. Ja. Okay. Jeg vil spørge om mine briller, fordi jeg får mega vores. Okay. Det er noget værd noget. Kører du? Vi kører hen, der er ikke nogen. Jeg filmer dig bagfra her.